Velkommen til noget CSSS. CSSS. Hej alle YouTuber. Spiller med Pro Gamer her. Noget CSS. Det der været, ja, det er pisse sjovt. Håber I ser lidt af mit kanal her. Spiller med Pro Gamer lidt. Shit. Hygger mig så lidt. Hvad med dig, Pro Gamer? Det gør meget fint. Det var godt. Hvor er du hen? Ja, jeg er død. Nå. Okay. Jeg spectator dig nu. Hvor er du dårlig. Nu! Hej, hvor er jeg god, hva'? Jeg har lige prøvet den her 5 gange, så. Ja. Du skal bare lige vide, at jeg er i gang med at optage, så har jeg sagt. Ned i hullet. Det ved jeg godt. Det kan jeg godt høre. Nå, okay, det var godt. Men det var bare lige så vidste du det. Hvad skal du der? Skal du bare løbe, eller hvad? Ja. Der er heldig. Okay. Du skal være klar. Ja, det er klart, det er super, det er Pro Gamer, ja, han er bare på så prøve. Kommer tilbage lige om lidt, YouTuber. Ja, velkommen tilbage, YouTuber, velkommen tilbage. Velkommen til et spil, der er fedt, CSS. Ja, kom ind. Jeg vil bare bane nu, hva'? Er du heldig, hva'? Jeg har en bump i hånden. Du skal være jeg spiller med selveste Pro Gamer, totalt tvæk i det her. Jeg kan ikke engang udtale det. Men det er sjovt. Spiller lidt med ham, hygger sig. Jeg gider ikke have en bump. Det kan du tid til. Der er en spectator mig. Killer vi. Meget skræmmende navn. Ja, han killer dig. Hvor er du henne? Du er der? Gå dog væk. Holy crap. Haha, gå dog væk. Jeg har bumpen igen. Tag bumpen, mand. Tag 4. Jeg kom ind igen. Jeg tager 5. Den er nice. Jeg kan ikke finde ud af den der piratmor der. Det var ellers der du fik alle dine headshots. Nå. Ja. Ej, nu fik jeg lige våben. Du skulle aldrig have ATV. Ja, nu kommer vi. Der var nemlig en, der hed Henrik, der sagde til mig, at han sagde, hvorfor filmer du aldrig mere, altså? Så jeg valgte simpelthen at filme det af. Min Counter-Strike lukkede ned. Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Den havde mig bare lige lidt, måske. Bare sådan lidt meget, måske. Det kan jeg godt forstå. Tak, tusind tak. Jeg så lidt, vil du have mere? Spring ikke over. Nu skal jeg bare til at vente på den løve der igen. Tak, computer. Yes. 25 sekunder! Det er for en lortefag, hvis jeg ved. Jeg er i gang med at smadre dit skib. Søs til bagbordet! Hvorfor skal man? Gå dog væk, du går ikke komme ind. Ja, nu går jeg på et andet team. Jeg er kaptajn. Det er jeg også, jeg har det der kaptajnskilt over mig. Jeg kigger den forkert vej. Hvad fanden har du gang i? Du vil ramme mig, mand. Du fik mig ned og ligge. Hvad bilder du derinde? Gå dog væk, altså. Det var sådan noget, jeg kan.
Kom tættere på. Lad være. Kom tættere på. Kom tættere på. Kom så. Den ligger på jorden der, var. Nej, der er en landmine på den her ø. Det var det. Kom nu her. Stå nu. Hallo. Jeg kan jo ikke. Jeg kan. Lad være. Lad være. Så kommer jeg ned og knifer lidt med dig, altså. Det er også sjovt. I can fly. Kom så. Ja, der. Jeg fandt bomben. Ja, au. Jeg fandt den. Nå, det gjorde du. Jeg gider ikke have kaptajn. Så skal man se mig hurtigt. Det gider jeg ikke. Du burde kigge lidt. Nej! Åh, nej! Nej! Jeg er mega god! Jeg faldt ned. Jeg hader dig. Nu er du død! Du må hellere gå lidt væk. Nej! Nej! Nej, jeg dør! Nej, jeg dør! Nej, jeg dør! Nej, jeg dør! Jeg må hellere gå over broen. Kom her, you son of a bitch! You're gonna die! Jeg tør ikke at gå frem. Går du frem? Jeg tør ikke at gå frem. Det er der. Jeg fandt! Ej, gå nu væk med dig. Jeg har skadet lige 195 liv der. Der er en, der gik på mit team. Der er du stadigvæk. Optager du stadigvæk, hva'? Ja, jeg optager stadigvæk. Okay. Jeg skal lave Shibakur her, det kan jeg godt fortælle dig. Kom her! Nej! Gå væk! Tag ham dog nu! De kaptajnene skederækker, jeg gemmer mig hernede. Jeg gider ikke gå væk. Jeg går hernede og gemmer mig og skrider videre på dit skib. Ej, gå nu væk med dig. Tak. Jeg kommer over på dit team. Kig bagved dig næste gang! Han har et skib. Han er ude på et skib. Ikke det skib. Se om du ikke kan ramme ham. Okay. Nå, alle YouTuber, tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Sig tak til ProGamer, han har været en stor indsats. Sig tak ProGamer, sig tak. Men tak. Velkommen, farvel, hej hej.